Går du med en følelse af, at hverdagen er ren overlevelse, og hvor meget du end prøver at ændre på denne følelse, så sker der ingen forandring. Du finder dig hele tiden tilbage i det samme vante spor, som dræner dig og fylder dig med dårlig samvittighed. Jeg har en god nyhed og en dårlig nyhed til dig. Den dårlige nyhed er, at du højst sandsynligt har kørt dig selv for hårdt for længe. Og nu er du et sted, hvor din kapacitet af energi er så lav, at det faktisk er overlevelse, det handler om i din hverdag. At dine nuværende vaner og rutiner, du ønsker faktisk at komme væk fra, hjælper dig til at begrænse brug af unødvendig energi. Så du kan holde dig fokuseret på de vigtigste ting, så du kan holde sammen på dig selv og familien. Den gode nyhed er, at du altså har alle muligheder for at fylde din kapacitet op igen. Og forvent dit liv til at indeholde mere taknemmelighed, flere værdifulde oplevelser og glæde, som jeg er sikker på, at det du ønsker, når du om 10-20 år står og kigger tilbage på dit liv, din rolle som mor, din rolle over for dig selv. Det her forløb vil hjælpe dig med at skabe en transformation af dit liv, som passer til dig. Skabe den balance, der skal til for at få dit familieliv og dit arbejdsliv til at passe sammen. Det helt unikke ved Livsglad Mor forløbet er, at det giver dig min personlige faglige støtte og hjælp i alle 12 måneder. Du er altså sikret en, der har din ryg. En, som vil dig det bedste, og som er der i alle livets aspekter. Det vil sige både de gode perioder, men særligt også i de her kaosdage, kaosperioder, hvor du har brug for at blive hæppet på og guidet i din nye retning. Livet er nemlig aldrig lineært, og derfor er dette 1 års forløb den bedste investering, du kan gøre dig, hvis du virkelig vil have forandring, der holder. Forløbet tager udgangspunkt i, hvem du er, med den historie, du har med dig. Vi ser på, hvor du er lige nu, med den energi, du har. Hvor vil du hen, og hvordan du kommer derhen. Og vigtigst, hvordan du forbliver derhenne. Du får en unik mulighed for støtte og hjælp til at balancere, hvordan du bedst muligt er til stede og nærværende med familien, dit arbejde og i dine relationer. Du lærer at kommunikere dine behov, kommunikere dine grænser og tage vare på dig selv. Tag vare på dig selv ved at få indsigt og redskaberne, der udvikler dig til at blive ekspert på dig selv. Altså både i forhold til at forstå og mærke dine helt basale fysiske behov, i forhold til hvordan du nærer dig bedst muligt med mad og bevægelse, samt dine mentale behov i forhold til hvordan du bedst fastholder en balanceret mental load, så din krop og dit sind finder ro og kan fokusere på de handlinger, du ønsker for dig selv i dit liv, som gør, at du kan blive og bliver ved med at være den mor, den kvinde, du ønsker at være. Du lærer at tage vare på dig selv på den måde, du ønsker, at dine børn tager vare på sig selv. Og det mest givende ved det hele er, at du bliver den bedste rollemodel til at inspirere og lære dem, hvordan de kan gøre det, når først du selv har lært det. Det er som mor en af de største gaver i livet, og en motivation, du godt må bruge til at investere i din egen sundhed og trivsel. For er du som mor glad i dit liv, så lover jeg dig, at det er det bedste udgangspunkt for at hjælpe dine børn blive glade i sit liv og tænke tilbage på deres liv med livsglæde. Har jeg fanget din interesse, så gå ned i teksten og læs om de her andre detaljer i forhold til, hvad du får, når du investerer i forløbet Livsglad Mor. Og hvis du har nogen som helst spørgsmål, så tøv ikke med at kontakte mig på min mail. Og endnu bedre, book en gratis og uforpligtende matchsamtale med mig, så vi kan tage dine spørgsmål der og mærke, om vi skulle være et match til at skabe et liv med livsglæde hver dag for dig.